5 gange om ugen forsøger Susanne ved hjælp af vals og cha-cha-cha at sprede glæde hos sine elever. I stedet for at udøve dansen selv, så kan vi lære andre folk at danse, og det er bare fedt. Det giver en kæmpe stor glæde og kan se, at man kan være med til at flytte folk. Og samtidig så elsker jeg at danse, og jeg elsker at bevæge mig. En god aften for mig her, det er, når mine elever har udviklet sig. Og at jeg samtidig kan se, at de har haft det sjovt, mens de har gjort det. Så er det en fed aften. I er godt nok også mange i dag. Ja, det er altid en dejlig udfordring, når man er her alene. Hvis nu lige starter med at lave en rundkreds. Hvis trinene ikke lige sidder som de skal, står Susanne klar. Så griber jeg fat i dem og prøver at danse med dem, så de kan få fornemmelsen ved at danse med mig. Og få 2 mennesker til at være en unit, det er helt vildt fedt. Alle kan lære at danse. Det kræver blot en stor portion vilje og tålmodighed. Ikke mindst fra Susanne. Andre folk vil give op, så er det op til dem. Men jeg skal nok blive der. Jeg tror aldrig, jeg har sagt, nej, jeg har aldrig sagt til nogen, at I lærer dig. Jeg sover godt om natten, men ellers så synes jeg, det giver mig meget mere, end hvis jeg ikke var her. Halvvejs skiftes der fra vals til den hurtige cha-cha-cha. Nu er det hurtigere fodtrin, promenader og damedrejninger. Jamen, det går meget godt i dag. Jeg er kun én instruktør i dag, så det er sådan lidt mere hektisk, end det normalt er. Men det er en god aften. Folk griner, og vi har lært 2 nye variationer.